Jeg hedder Jane, og jeg er billedkunstner. Jeg skal vise jer, hvordan man kan tegne en engel. Det er egentlig ikke fordi, at jeres engel den behøver at ligne min engel. Men jeg kan vise jer, hvordan man kan gøre, og så kan I jo prøve at lave jeres helt egen engel, som godt må være mere sær og mere mærkelig, end den jeg har tegnet. Når vi skal tegne en engel, så begynder vi med at lave hovedet. Og mit hoved, det er rundt, men man kan også godt lave et hoved, der er mere trekantet eller mere firkantet. Hoveder, de kan jo have alle mulige former. Så har vi en hals, det har engle også, så det tegner vi. Sådan her. Og så skal den have en krop, og den laver vi sådan en lille smule mere firkantet end hovedet på den her måde. Sådan der. Så tegner vi benene, og vi begynder med at lave lårene, som vi tegner som sådan en boble. Så tegner vi knæet som en cirkel, og så tegner vi under benet. Og til sidst så laver vi foden sådan her. Så skal vi have lavet det samme over på den anden side. Over låret, knæet, under benet og foden. Så skal den have arme, og de skal sættes fast her på skulderen, og hvis man gerne vil have, at armen den for eksempel skal være hævet, så tegner man overarmen først. Så skal man have albuen og underarmen, og så skal hånden, den skal laves som sådan en handske. Sådan her. Og den anden, den tror jeg gerne, jeg vil have sænket. Så overarmen, albuen, underarmen og hånden som en handske. Sådan der. Nogle engle har vinger, og hvis du gerne vil tegne dem, så kan du prøve at gøre sådan her. Det er en god idé at starte med at lave sådan en spiral, som denne her. Sådan her. Og så kan man lave for eksempel sådan her. Man laver ingen på den her måde. Og det gør jeg også på den anden side. Sådan der. Og så kommer vingen. Sådan der. Men sådan en engel, den skal jo også have tøj på. Så det gør man ved at tegne det op her. Finde ud af, hvor vil man gerne have tøjet. Det var en hals til en t-shirt måske. Og hvis jeg gerne vil have en t-shirt, så kan jeg gøre sådan. Så tegner man her i kanten af englen. Så man hele tiden kan få det tøj, som man gerne vil have lavet. Sådan her. Og så tegner jeg også lige armene op, så det ikke ser ud som om, at de er sådan nogle bobler. Sådan der. Og så hernede, så tænker jeg, at den kan måske godt få shorts på, den her engel. Sådan her. Og så tegner jeg lige benene op. Sådan der. Så skal den måske have en strømper. Og så måske nogle sko. Sådan der. Og så skal den selvfølgelig lige have noget hår. Og jeg tænker, at den her engel, det kan godt være, at den er ude at flyve lidt, så måske så skal den have noget hår, der flyver lidt. Sådan der. Og så skal den have nogle øjne. Og en mund. Sådan der. Så måske et par næsebor. Og et øre. Men engle, de kan jo have alle mulige forskellige slags vinger. Jeg har lige tegnet nogle andre bobleengle her, som jeg kan prøve at vise jer nogle vinger på. Det kan være, at den skal være mere trekantet. Så laver man igen en spiral, men man laver den bare som trekanter. Sådan her. Og så
laver man en vinge sådan der. Og igen spiral. Og så sådan her. Det kan også være, at man vil lave den sådan her. Sådan kan man også godt lave en vinge. Man simpelthen laver sådan en krusedulle. Sådan her. På denne her måde. Det er også en meget fin engel. En meget fin vinge. Og man kan godt igen, ligesom vi gjorde allerførste gang, lave spiralen. Men så lave det underste på en anden måde. Sådan som vi lige gjorde før. Lave en anden form på den for eksempel. Der er mange muligheder for at lave vinger, hvis man starter med at lave en spiral. Sådan her. Men det er jo ikke alle engle, der bare har et hoved, så man kan faktisk også godt lave en engel, der har 2 hoveder. Så skal vi selvfølgelig have 2 halse. Og så skal man have 2 hoveder. Sådan her. Og så kan det være, at den faktisk også har flere vinger. Så hvis man nu siger, at denne her engel, den skal have 6 vinger, så starter vi med at lave 6 spiraler. Sådan her. Sådan der. Og det gør vi også over på den anden side. Se, nu er det blevet en 6-vinget engel med 2 hoveder. Og så tænker jeg faktisk måske, at den også kan få hjul hernede, fordi der er nogle engle, der har hjul hernede, hvor vi andre, vi har fødder. Så det kan man godt lave på den her måde. Sådan. Og sådan lavede jeg mine engle. Nu er det jeres tur til at lave jeres. Jeg håber, at de bliver skøre og mærkelige og sære, forunderlige. Og jeg håber, det bliver sjovt. Så god fornøjelse.